de andas? Ya en el super sky. ¿No frío de andas veloz? Hvad er det for en leg, I leger? Vi leger bamseskole. Jeg hedder Bamseskole. Okay, super sky. Og så skriver du navnene ned. Jeg har lovet med dig. For jeg skulle lade. Så skriver Malle simpelthen navnene ned. Jeg var så generet. Sofia. Super sky. Super sky. Hej! Eller skal du gå i ugen, far? Nej! Super Sky, kom du bare herover. Jeg er super sky på dig. Okay, du laver lige nu. Jeg er ikke super sky. Jeg er super sky. Ser jeg dig? Nej. Er det ikke lige meget, hvad han sagde? Bare kom herover. Jeg er kommet over. Super Sky, er du her? Ja. Vi vil lave det super sådan. Okay, hvem er der, der skriver ned? Marie, Marie. Åh, nej, sko. Marie. Jeg hedder Herr Bamse. Er det HR? Det ved jeg. Du er nødt til at vise dem. Er det HR? HR. Bamse, er du her? Ja. Skal jeg komme hen til? Så er det super sejt. Sig til. Hvis det, I har team, der er ingen snakker, har jeg sådan sagt noget om at snakke? Bare hej, Bamse. Nej, det er mig. Næste. Mig, mamma. Er du her? Jeg er med. I band. Okay, men. Malle. I skal også komme med. Malle. Men, er du her? Ja. Total. Det er total. God bedre. Du skal sætte dig der, hvor jeg sagde. Okay, vi går bare op i den der kasse, siger jeg. Og nu skal I bare komme over på tæppet, og så skal I til. Ja. Du skal blive der, hvor du bliver. Nu siger I stille. Stampe? Ja. Så mere. Okay. Kom du bare over på gulvtæppet. Undskyld. Maria? Ja. Okay, Maria kommer. Jeg kommer nu, Maj. Lille Marie. Ja. Du har de fleste forskag. Og så slår jeg. Marie. Ja. Vil du gerne tage Marie? Hey. Jeg skal lige være med, så abonnenterne kan se, hvad du skriver skab. Der var det. Okay, du var her. Du maler den anden. Hvad mener du? Den anden. Nå, den er lige her. Ja, fint. Er det alle navnene på tøjet? Ja, der er det. Wow, kan du virkelig skrive det? Han er lige på børnene, det er hendes kasse. Hallo? Ja, det er min børnjørn. Jeg skal. Okay, næste is her stille og bare stille på en række. Så kommer nemlig glitter. Ja. Og du skal sidde på siden og stampe. Stampe rykker lidt. Så når hun kan sove hos børnene, og så kan hun du det, og stampe sidder oven, så går det bedre, godt hun bidder, og så skal glitter sidde der. Kan du lige tage glitter? Jeg må have glitter. Hun er henne med glimmerhøjnene. Okay, jeg skal bare lige finde hende. Hun er her. Hun kan sidde her, men vi går videre. Ja. Og vi skal tage bamserne. Men så skal der glitter bare der. Sony. Er det et børnehjem, eller hvad er det, I leger med bamserne? Nej, det er en skole. En skole? Ah. Det er det godt. Så er de rigtig på række. Sony. Sofia, ikke smidt med den. Hvad er det egentlig med Sony?
Bruno? Ja. Nu siger jeg til, du er klar. Ja. Jeg er klar. Roselina? Ja. Hvor er hun? Det er hende. Roselina, det er da også en af jeres søde fans, der hedder. Nej, jeg sagde Roselina. Nå, jeg skulle tage Roselina. Roselina. Jeg er klar. Nå. Buller? Ja. Bullerbasse? Nej, buller. Det her er buller. Vi har haft. Sebastian? Ja. Sig til, når du er klar. Jeg er klar. Glimmer? Ja. Det er indgjørningen. Ja. Tænk, I kan huske, hvad alle bamserne hedder. Er du snart klar? Jeg er klar. Snude? Ja. Oh my god, det er mit Snifluk. Ja. Det er ham. Du skal huske at sige, når du er klar. Jeg er klar. Fisk. Fisk. Ja. Det er nu fisk. Ja. Hun er jo lidt på den foran næsen af. Ren. Ja. Hun får fisk. Nej, hun har fisk. Fisk. Jeg er klar. Øste er fisk. Nå. Flyvestrine. Ja. Flyvestrine, hun er her. Kom snart med mig, Susan. Freja. Freja. Nu så siger det. Ja. Ja. Og dem, der ikke er her, sætter vi en S af. Okay, Kaninus. Ja. Jeg er klar. Det er godt. Badebuks, han er fik. Vi sætter det syg, fordi han sætter det af, for det kan han S, for det kan han syg. Lilje. Ja. Lilje. Det er hende. Du skal sige, du er klar, Sofia. Jeg er klar. Ja, det kan I. Er hun syg eller hvad? Jeg er klar. Men er hun her? Ja. Du skal nødt til at sige ja, eller så kan vi. Ja. Om det er. Ja. Så kommer Susan. Jeg vil sidde her med dig. Susan. Så er alle, alle børnene der i klassen. Sofia, sæt dig ned. Du er i skole. Nej, hun er ikke i skole. Hun er min hjælper. Nå. Det er mig, der lærer. Nå, du er læreren. Ja, hun er hjælper. Okay. Okay. Jeg synes, og nogle gange må hun bestemme, hvad jeg skal. Hvad skal vi børnene lave? Altså, det er nogen, der skulle bestemme en leg. Kører bil. Det kan vi da ikke, fordi jeg dykker bamserne ikke, okay? Okay, så vi vælger på noget andet. Eller så vælger jeg. Nu vælger jeg, og så vælger du. At en af jer børn skal bestemme en leg. Og nu skal alle dem, som der vil, bestemme en leg. Jeg gør ikke fingeren. Og det er ikke glitter. Og glitter, du får lov til at bestemme mig. Nej, fordi
Sofia, du sover da ikke i lejen? Jo. Malle, hvorfor sidder du og skriver så meget? Fordi jeg skriver, fordi vi skal skrive, hvad vi skal lave. Nå. Ej, du sidder altså på knæklyset. Nej. Malle, du har knækket det, før det kan lyse, eller lyser der? Det lyser. Det er svært at se. Og så kan du bestemme, hvad skal eleverne lave. Jeg skal lige vælge, hvad jeg skal tælle. Jo. Hvad skal vi lave? Ved I hvad, jeg har en god idé. I kan enten klæde dem ud med noget tøj, eller I kan lege smagsprøve med dem med køkkentingene. Hvor er det mig, der vælger? Okay. Jamen, hun vil bare have et bud. Okay. Hvad skal de lege? Så bestemmer kan vi lege? Det er det, vi kan. Det er derfor, det var så. Så laver vi en smagsprøvelej. Nej. Det må jeg ikke. Ingen smagsprøve. Så skal I jo have køkkentingene ned. Jamen, jeg vil ikke have, at der skulle smagsprøve. Nå. Så kan jeg ikke være med. Synes det er sjovt, at faldt ham her giraffen? Jeg har lige med. Gør lige stå ordentligt. Og det er smagsprøve. Oh. Yay! Så er der klipphouse. Okay. Nå, nu går jeg lige op og se, hvad far laver. Kan I lige sige hej hej? Hej hej, tak for det. Ja, tak for det. Ja, tak for det. Tak for det.